alle sammen. I dag vil jeg gerne vise, hvordan man kan lave sådan en her flot æske, som man kan putte alt muligt ned i. Lad os så komme i gang. Det første du skal bruge er et helt normalt A4-papir og en saks. Vi starter med at lave den øverste, så lad os komme i gang. Du starter med at folde den her ned på siden. Sådan der. Så klipper du lige den her af. Sådan der. Den her skal du så ikke bruge til noget. Den skal bare væk. Så. Nu skal vi så åbne den. Fold den ned på den anden side. Så skal vi åbne den igen. Så fra den her spids, den skal så foldes ind på midten. Og det skal de andre 3 så også. Sådan der. Så skal vi åbne den op. Så på den her spids, der er der sådan et lille kryds her. Og der skal vi simpelthen bare folde den ind, så den sidder sådan her. Og det skal vi også gøre med de andre 3. Sådan der. Så skal vi folde den her ind, så den kommer til at ligge sådan her. Og så skal vi folde den ud igen. Og det skal vi så også gøre med de andre 3. Når vi har gjort det, kommer den til at se sådan her ud. Så skal vi nemlig begynde at bruge saksen igen. Det første, der er sådan nogle 4 firkanter her. Der skal vi så klippe op til den 4, så det kommer til at se sådan her ud. Og det skal vi selvfølgelig også gøre på den anden side. Sådan, så den kommer til at se sådan her ud. I skal huske, hvis det går alt for hurtigt, så kan I bare pause den, eller spole tilbage, og det I vil. Så skal vi have den her foldet ind her og ind her. Så tager vi hjørnerne herfra, og dem folder vi ind, og det gør vi også på de andre sider. Sådan der. Så putter vi de første 2, altså de her, ind til hinanden. Så tager du den her spids og putter den ind til den, folder den ned, og så gør vi sådan her. Så den kommer til at se sådan her ud. Det skal vi selvfølgelig også gøre med den anden side. Sådan der. Det var den øverste. Nu skal vi til at lave den nederste. Til den nederste skal du også bare bruge et helt normalt A4-papir. Så lad os så komme i gang. Nu skal du starte med at bruge din saks. Du skal lægge den lodret. Så skal du begynde at klippe 1 centimeter af. Sådan, så den kommer til at se sådan her ud. Så skal vi bare folde den over igen, som vi gjorde før. Så den kommer til at se sådan her ud. Så skal vi så til at klippe den her af. Så lad os gøre det. Så har vi klippet den af. Så nu skal vi bare til at åbne den. Put det her hjørne ned til det andet hjørne. Åbne den sammen. Fold alle hjørnerne ind på midten. Sådan der. Nu skal vi folde de små hjørner ind til deres lille kryds. Sådan der. Så skal vi huske at folde den ind. Sådan her. Når vi har gjort det, kommer den til at se sådan her ud. Så skal vi selvfølgelig også klippe den op til de 4 firkanter. Sådan der. Så skal vi putte de her flapper ind til midten, til de øverste flapper ned, og de nederste. Så
skal vi gøre ligesom før. Putte dem ind til midten. Tag den her flap op over dem, og ned under dem, og ind under dem. Det gør vi også på den anden side. Så, nu har vi bygget den lille del af æsken. Her er de to. Den store del og den lille del. Så skal vi have sat dem sammen. Sådan der. Så kommer de simpelthen til at se sådan her ud. Hvis I vil, så kan I måske også tegne på dem. Men det er jo helt op til jer selv. Det var alt for i dag. I må meget gerne like den her video. Og hvis I ikke allerede har det, må I også gerne abonnere på min kanal. Hej!